FN, også kendt som de Forenede Nationer, eller United Nations, blev dannet den 24. oktober 1945 med 51 medlemslande. Den dag i dag har de 193 medlemslande. En liste over medlemslandene. Deres hovedopgave er basalt verdensfreden. Som man kan se på deres forside, på deres hjemmeside, så har de 8 hovedkategorier, som de ligesom går ind for. International vækst, international fred og sikkerhed, udvikling af Afrika, menneskerettigheder, krisehjælp, retfærdighed og international lov, atom, kemikalier og konventionel våbendecimering, kriminalitet og terror, kriminalitet og terror, kriminalitet og terror. Sikkerhedsrådet har 5 permanente medlemmer: USA, Frankrig, Kina, Rusland og Storbritannien. De 5 permanente medlemmer er populært sagt sejrsherrerne af 2. verdenskrig. Derudover er der udvalgt 10 midlertidige medlemmer. Det her er blandt Sydkorea, Luxembourg, Argentina og Australien. Rådet har hovedansvaret for verdens sikkerhedsproblemer. Rådet er dog handlingslammet, hvis et af de faste medlemmer nedlægger veto mod et forslag, hvilket sker ret ofte. FN's internationale domstol er ligesom en helt normal domstol, bare international. FN holder hvert år i september en samling, hvor alle 93 medlemslande er der. Generalforsamlingen bliver holdt i New York i deres enorme generalforsamlingshal.